I dag skal jeg læse en historie op for jer, som jeg har fået besked på af kommunen. Fordi de sagde, jeg skulle ligesom lave nogle ting og sådan noget også. Så jeg skal lave noget, så jeg skal læse den her historie. Det var så grueligt koldt, det sneede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året. Og så er det nytårsaften, og jeg elsker bare nytårsaften. Det er bare så sjovt, og det er det, glæder mig til. Så bare skulle være bare patter over det hele og fest og sådan noget. Ja, det bliver altså sjovt. Nå, lad os se, hvad den her historie handler om. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo rigtig nok haft tøfler på, da hun kom hjemmefra, men hvad kunne det hjælpe? De var meget store, de tøfler. Hendes mor havde sidst brugt dem, så store var de. Og dem tabte den lille, da hun skyndte sig ud på over gaden. I det to vogne for så grueligt stærkt forbi. Den ene tøffel var ikke at finde, og den anden løb en dreng med. Han sagde, at han kunne bruge den til vugge, når han selv fik børn. Og total idiot, mand. Pisse irriterende er bare sådan noget lort. Altså, det er nederen at tabe sin sutsko. Bare sådan noget. Nå. Der gik nu den lille pige på de nøgne små fødder, der var røde og blå af kulde. I et gammelt forklæde holdt hun en mængde svovlstikker. Det sagde min sagsbehandler, var tændstikker. Ja. Og et bund gik hun med i hånden. Ingen havde den hele dag købt af hende. Ingen havde givet hende en lille skilling. Sulten og forfrossen gik hun og så sig forkuet ud, den lille stakkel. Snefnugene faldt i hendes lange gule hår, der krøllede så smukt om nakken. Men den stads tænkte hun ikke rigtig på. Den tænkte hun jo ikke. Det tænkte hun rigtig nok ikke på. Det er fordi hun er fattig, så har hun alt muligt at lave og sådan noget. Men jeg kan altså godt tænke på mit udseende lidt, selvom jeg er fattig. Så det kan jeg altså ikke identificere mig med sagsbehandler op på kommunen. Nå, nu må vi se, hvad der foregår her. Henne i en krog, mellem to huse. Det ene gik lidt mere frem i gaden end det andet. Der satte hun sig og krøb sammen. De små ben havde hun trukket op under sig, men hun frøs endnu mere nu, og hjem turde hun ikke gå. Hun havde jo ingen svovlstikker solgt, ikke fået en eneste skilling. Hendes far ville slå hende. Og koldt var der også derhjemme, og nederen mand. De havde kun taget lige over dem, og der peb vinden ind. Skønt, der var stoppet strå og klude i de største sprækker. Hendes små hænder var næsten ganske døde af kulde. Ak, en lille svovlstik kunne gøre godt. Tur hun bare trække en ud af bundet, stryg den mod væggen og varme fingrene. Hun trak en ud. Hvor sprudede den, hvor brændte den. Den var varm. En klar lue, ligesom et lille lys, da hun holdt hånden om den. Det var et underligt lys. Den lille pige syntes, hun sad foran en stor kakkelovn med blanke messingkugler og messingtrumle. Ilden brændte så velsignet.
varmede så godt. Nej, hvad var det? Den lille strakte allerede ud, fødderne ud, også for at varme disse, da slukkedes flammen. Kakkeloven forsvandt. Hun sad med en lille stump af den udbrændte svovlstik i hånden. Ej, altså det er bare, når ens trip går væk, ikke? Sådan noget der, så er det bare vildt trist, så er alt bare galt, altså. Hvor trist. En ny blev strøget. Den brændte, den lyste. Og hvor skinnet faldt på muren, blev denne gennemsigtig som et flor. Hun så lige ind i stuen, hvor bordet stod dækket med en skinnende hvid dug med fin porcelæn og dejligt dampet den stegte gås, fyldt med svisker og æbler. Og en mega fed trip, hun har fået nu. Og hvad var der prægtigere? Gåsen sprang fra fadet, frældede hen og gulvet med en gaffel og kniv bare i ryggen. Lige hen til den fattige pige kom den. Der slukkede svovlstikken, og der var kun den tykke, kolde mur at se. Hvor trist altså. Hun tændte en ny. Jeg kender godt det der, så skal man lige have et trip igen, ikke? Okay. Der sad hun under det dejligste juletræ. Fedt. Det var endnu større og mere pyntet, end det hun havde set gennem glasdøren hos den rige købmand. Nu her sidste jul. Tusind lys brændte på de grønne grene, og brogede billeder, som de, der pyntede butiksvinduerne, så ned til hende. Den lille strakte hænderne i vejret, da slukkede svovlstikken. De mange julelys gik højere og højere. Hun så, de var nu klare stjerner. En af dem faldt og gjorde en lang lysstribe på himlen. Nu dør den, sagde den lille, for gamle mormor, som var den eneste, der havde været god ved hende, men nu var død, havde sagt, når en stjerne falder, går der en sjæl op til himlen. Hun strøg igen mod muren en svovlstik, den lyste rundt om, og i glansen stod den gamle mormor, så klar og skinnende, så mild og velsignet. Mormor! Råbte den lille. Tag mig med. Jeg ved, du er borte, når skvoglstikken går ud. Og borte ligesom den varme kakkeloven og den dejlige gåsesteg og det store velsignede juletræ. Og hun så i hast den hele rest skvoglstikker, der var i bundet. Hun ville ret holde om mormoren. Og svovlstikkerne lyste med sådan en glans, at det var klarere end ved den lyse dag. Ej, det er rimelig godt trip, altså. Mormor havde aldrig før været så smuk, så stor. Hun løftede den lille pige op i sin arm, og de fløj i glans og glæde, så højt, så højt. Og der var ingen kulde, ingen hunger, ingen angst. De var hos Gud. Men i krogen ved huset sad i den kolde morgenstund den lille pige med røde kinder, som med smil om munden død og frosset ihjel. Og ja, mand. Den sidste aften i det gamle år, total nedere nytårsaften, nytårsmorgen gik op om det lille lig, altså det må være solen, som der sådan går op, ikke? Der sad det lille lig, der sad med svovlstikkerne, hvoraf et knippe var næsten brændt. Hun har villet varme, så sagde man, men ingen vidste, hvad smukt hun havde set. I hvilken glans hun med gamle mormor var gået til nytårsglæde. Thank you.
Nu bliver jeg faktisk lidt trist. Altså, nu tror jeg faktisk, jeg bliver lidt ked af det. Ej, det er altså trist. Altså, jeg har faktisk rigtig meget lyst til at græde. Ej, det er bare så forfærdeligt. Altså, jeg tror, at min aktivering lige er færdig for i dag. Jeg tror, jeg lige vil græde færdig, når det var så trist. Altså. Ah.